Ja, lige ind til venstre her. Lad os se. Nå, næste gang. Hvad er det henne? Her. Herinde, der er ligesom to kævler. Og sigte efter. Ja. Nå, du har også ikke ramt sidst. Ja, nu er jeg ser dem lort. Vi brækker den af næste gang til. Hvad siger du? Vi brækker den af næste gang. Gud, hvad vi så. Ja. Åh, den var god den der. Så er der bare en til venstre hen ved den lille grusparkering. Stærk høgne. Get in the Kom igen, Høgni.
Sur røv, Mark. Hvordan er det? Ja.